I efterårsferien har børn som voksne mulighed for at gå opdagelse i havets verden på Øresundsakvariet i Helsingør. Og traditionen tro, så gør Øresundsakvariet lidt ekstra ud af børnenes ferie. I år står den på distribution af sorthaj. Der er fanget syd for Grønland, hvor hajen lever på 400 til 1300 meters dybde. Det er Christian Vedel, der er ledende dyrepasser på Øresundsakvariet, som vil vise og fortælle om sorthajen, og hvordan den adskiller sig fra mere traditionelle fisk, vi kender fra Øresund. Men godt, jamen for alle, der har lyst, så vil der være en dissektion lidt herovre. Ideen til at starte med var egentlig, at vi skulle have gjort det ude bagved, men jeg synes, det er lidt sjovere at gøre det her, fordi så er der også folk, som kommer på nu og sådan lægger mærke til, at der sker noget og kan sådan være lidt med ind over det. Så, men hele ideen i dag, det er, at vi skal have dissekeret. Nu har jeg 2 forskellige fisk her, og rigtig mange de kigger på den her straks og tænker, det der er ikke en haj. Så jo, det er det. For det første, så bliver en haj ikke særlig pæn, når den har været frossen. For det første. Og størrelsen, det er, fordi den her art, den bliver ikke særlig stor. Det er noget, der hedder en sorthaj, og er en arktisk dybvandslevende. Det vil sige, at dem her, de er altså fanget på 1,5 kilometer eller mere. Så de lever rigtig langt nede. Og ligegyldigt størrelsen, jamen, så er det jo stadigvæk en haj. Bare fordi den ikke er lige så stor som den, der hænger deroppe i loftet. Det er jo ikke det, der karakteriserer en haj. Det gør ikke noget, den er lille, fordi det er der nogle arter, der er. Så vil jeg også sige, at jeg synes, det ville være lidt synd, at vi tog ud for at fange 5 af sådan nogle der, som er helt utroligt truet. Det vil sige, at der er ikke særlig mange tilbage af dem i verden. Og så skulle vi stå og bruge dem til en dissektion her. Det synes jeg ikke ville være fair. Så derfor så bruger vi altså nogle andre hajer, som der er en del flere af, for at give en idé om, jamen, hvad er forskellen på sådan en, som jeg har herovre, som er en torsk, og sådan en, som jeg har her, som er en haj. Fordi der er store forskelle, rigtig store forskelle. Men oven i det, så det var egentlig også derfor, at jeg skulle bruge Jeppe. Fordi at det er faktisk en del af en persons Ph.D. heroppe. Han skal bruge en masse mål, og han skal bruge nogle prøver inden fra hajen, som vi skal ligesom tage samtidig med. Men det er egentlig ikke det store problem, så jeg kan egentlig godt stille og roligt gå i gang. Grunden til, at vi har valgt en torsk, det er fordi, at alle kender en torsk på et eller andet punkt. Alle ved, hvad en torsk er stort set. Og alle ved, hvad en haj er. Men i havet, det er altså ikke bare fisk. Jo, det er det også. Der er også en masse andre selvfølgelig. Men alle fisk i havet, de er delt op i grupper. Så den fisk, jeg har her, som er en torsk, som vi alle sammen kender, den kalder man en benfisk. Hvor at hajen, som jeg har herovre, den kalder man... Er der nogen, der ved, hvad man kalder den? Ja, en haj, men... Det hedder en bruskfisk. Så benfisk og brusfisk. Og grunden til, at man kalder dem det, det er fordi, at torsken som benfisk, den har et skelet ligesom vores. Det vil sige, det er lavet af hård kalk. Og så kan I næsten regne ud, hvad skelettet er hos hajen. Så man kalder den en bruskfisk. Den er lavet af brusk. Og hvad er så specielt ved brusk i forhold til benene herovre? Prøv at tænke på, hvor har vi mennesker brusk henne i kroppen? Er der nogen, der ved det? På næsen. Det er nemlig rigtigt på næsen. Andre steder? På ørerne, eller inde i ørerne, ja. Er der flere steder? Du har fingrene op deroppe. Der er nogle andre steder. Faktisk har vi rigtig mange steder, vi har brusk. Og det er rent faktisk inde i alle vores led. Det vil sige herinde i albueledet og i knæledet og mellem rygvirvlerne og i nakken og alle steder, hvor knogler de kører sammen. Der har vi altså noget brusk, for ellers så vil det være som at køre 2 grove ting mod hinanden, og så vil man faktisk ødelægge det. Så brusken den er til for at gøre det blødt, når vi bevæger vores knæ og vores albuer og fingre og sådan noget. Så alt det brusk, det er altså et skelet inde i hajen, og som I kan se på den her haj, altså jeg kan rent faktisk stort set binde en knude på den her haj. Prøv at se her, hvordan jeg kan sno den. Og det er fordi, den er lavet af brusk. Ligesom I kan folde jeres ører, som I har lyst til. I kan folde det helt sammen. Og jeg vil sige, lad være med at prøve med næsen, det kan godt gøre lidt ondt. Men ørerne kan I hvert fald folde. Så det vil sige, at den her, det er meget mere blød. Prøv at se, jeg kan faktisk jeg kan snore halen fuldstændig rundt her, uden der sker noget. Så skal jeg se, hvis jeg prøver at gøre det på torsken her. Nu er den så også lidt frossen, kan jeg fortælle, desværre. Men jeg kan faktisk ikke få den længere end det her. Hvis jeg fortsætter, så knækker jeg ryggen på den. Og det er simpelthen fordi, den er lavet ligesom vores. Vi kan jo heller ikke
bøje os hele vejen rundt. Det er der nogen, der kan, men måske ikke så sundt alligevel. Men så det er altså brusfisk og benfisk. Inden jeg begynder at klippe hul ind i den, så er det sådan, at alle benfisk, der er cirka indtil videre, ved vi mennesker, at der findes omkring 38.000 arter. Og ud af de 38.000 arter, så er der sådan noget som torsk, sild, sej, makreller, hornfisk, ål, tun, lupper, rødspætter, skrubber, isinger, pigvar, sletvar, og så kan jeg desværre ikke sådan lige flere på stående fod. Og så 38.200 og en masse andre arter. Det er alt sammen benfisk. Brusfisken, det er faktisk ikke mere end omkring en 1400-1700 arter, og det indebærer kun rokker og hajer, og så noget, der hedder havmus. Hvilket er et sjældent syn herhjemme i Danmark, men det er sådan en underlig blanding. Det er sådan, naturen har ikke rigtig vidst, om den skulle høre til her eller der, så den har sådan blandet dem begge to. Og den aller sidste familie af fisk i havet, det er noget, der hedder en rundmund. Dem er der kun 40 af, så der er faktisk ikke så mange. En rundmund, det ligner en ål, det er sådan en lang, tynd fisk. Og så har den en rund mund, så nok det er navnet rundmund, som den bruger til at sætte sig fast på andre fisk og suge blod. Men det er altså stadigvæk en fisk. Det der bare er lidt sjovt, man kan ikke rigtig placere den nogen steder, fordi den har ikke nogen ryggrad. Men den har et kranie. Så det er altså en fisk uden ryggrad, men med et kranie, som er lavet af brusk. Så den er altså fuldstændig ingen steder. Så det er ret specielt. Vi har desværre ikke nogen af dem lige nu, men vi håber lidt at få noget, der hedder lampretter her i Danmark. Og det ligner rent faktisk en stor ile, der sidder fast på torsken og suger blod. De er i Øresund, og de er i Kattegat, og de er i Nordsøen. De er alle mulige steder i hele Danmark. Dog har jeg aldrig hørt om dem at sætte sig fast på et menneske. Jeg tror, vi har lidt for meget fedtlag til, at den kan komme ind igennem det. Så jeg tror ikke, I behøver at være så nervøs for det. Så du havde fingeren op? Ja, det er fordi, der er også en sjælden haj, der hedder kæmpemund. Ja, jamen, der findes jo mange. Der findes faktisk helt op til 800 forskellige arter af hajer. Og det er bare en af dem. Så, men inden jeg begynder at klippe den helt op, så er en af de væsentligste og de mest spændende ting ved sådan nogle fisk, det er jo, at de sjovt nok ikke ligner os, og alligevel gør de. Fordi udenpå, så har de alle de sanser, som vi mennesker også har. Hvad for nogle sanser er det, vi har? Skal vi starte med den ene? For eksempel. Vi har synsansen. Ergo, den har 2 øjne her. Ergo kan den se. Ergo har den en synsans. En anden sans. Høresansen, det er rigtigt. Dog har den altså ikke sådan nogle flapører, som vi har, fordi det vil være lidt bøvlet, når man ligger og svømmer rundt dernede. Det vil skabe modstand. Så den har rent faktisk et lille bitte hul her, som vi ikke kan se, der går direkte ind til øret, som sidder herinde under. Men det er ikke noget, den har synderligt behov for dernede. Så vi har høresans, vi har se-sansen. Hvad mere har vi? Lugtesansen, det er nemlig rigtigt. Heroppe, der har den 4 næseborer. Den har ikke kun 2, ligesom vi har, og som pattedyr har. Og det er fordi, at en fisk kan ikke trække vejret med næsen. Vores næse er bygget sammen med vores svælg, så vi kan altså lukke munden og trække vejret. Men gør man det på en fisk, så er den sådan set ligeglad, fordi man kan godt holde den for næsen, uden at den bliver kvalt, fordi den trækker kun vejret igennem munden. Så næseborene, det er faktisk 4 huller, der sidder som sådan en U, sådan her, foran den. Så det vil sige, at vandet fiser ind af det ene hul, og så ligger der sådan og kører rundt ned i den der gang, som det egentlig hedder. Og så kan den altså lugte rigtig gode ting i vandet. Der skal ikke særlig meget til. Faktisk så er den så god til at lugte. Så hvis jeg var en torsk eller en haj eller sådan noget, og en af jer gik helt ned i den anden ende af bygningen og slog en prut, så kunne jeg lugte det med det samme. Jeg vil sige, hvis det var mig, der slog prutten, så ville jeg alle sammen kunne lugte det med det samme. Ligegyldigt hvor langt væk, men det er så en anden side af sagen. Så de kan virkelig få rigtig meget ud af, hvad der er i vandet, og kan lugte de mindste ting. Så det er ret sejt. Det var lugte, det var se, det var høre, det var rigtigt. Hvad har vi mere? Sovesansen. Okay, den har jeg så faktisk ikke hørt om. Jeg kan godt lide at sove meget, men jeg tror ikke, det er en sans. Hvad er der kommet en webserie lige pludselig? Det var jo et tidspunkt for webser, men okay. Har vi? Hvem er herovre? Følesansen, ja. Lige præcis. Det vil sige, rører man ved noget, så kan man mærke det. Vi er fyldt med nerver, så der er en rigtig god følesans. Det kan den her altså også. Og den aller sidste sans, hvad er den? Det var jeg så, der fyrer løs. Ja. Smagsansen. Og det er smagsansen. Tro det eller ej, en fisk har en tunge. Skal jeg se, om jeg kan, uden at skære mig på dens. Nå, der sidder i hvert fald en. Der. Se, nu rækker den tunge af. I skal alle sammen se. Den har en tunge. Men den kan ikke gøre ligesom dig. Så den kan altså ikke stikke tungen ud af munden. Den sidder fast derinde. Men den kan stadigvæk bruge det til at smage med. Så det var 5 sanser. Og det er jo det, vi mennesker har. Vi har 5 sanser. Men er man en fisk, som en torsk, så har man 6 sanser. Er man en haj, så har man faktisk 7 sanser. Der kom min assistent. Det var dejligt. Du er velkommen til at komme herover.
Så, og den ene af sanserne hos torsken her, det er faktisk den her hvide streg, der løber ned ad siden. Det er altså ikke en fartstribe. Det er ikke for at gøre torsken super sej, når den svømmer i havet. Så den her lange streg, der er her, og som faktisk også er herovre, det er en sans. Og det lyder lidt underligt, og man har været så kreativ at kalde den en sidelinje sans. Så vi skal måle længden, og ja, du kører bare skemaet igennem. Og det gør rent faktisk, at hvis der er noget, der bevæger sig i vandet i bælragende mørke, hvor torsken hverken kan se noget eller høre noget, så de små bølger, som den anden fisk, der svømmer ved siden af, den laver med sin hale, når de rammer torsken på siden her, og det er meget små bølger, så kan den mærke det. Så når I fisker om sommeren nede ved havnen, eller hvor I end godt kunne tænke jer at fiske, og I sådan stikker nettet ned i vandet, og I ser fiskene, de flygter, så er det faktisk primært ikke fordi de kan se det, men de kan mærke nettet. Så den bedste måde at fange fisk, sådan, når I står på en mole, det er faktisk at lægge nettet ned mellem stenene, og så lade det ligge, og så lige vente i 10 minutter eller sådan noget. De så vil fisken sådan tænke, nu er der ikke nogen fare på færre, så svømmer de hen tilbage igen, hvor de var, og så løfter man bare lige nettet op. Bum, så har man fiskene. Nu skal jeg så ikke opfordre jer til at tømme alle havnene for fisk, men det er i hvert fald en god måde at fange dem på. Det var torskens 6. sans. Så tager vi hajens 7. sans, fordi hajen har også den der sidelinje, men den har en til sans, og det er faktisk en sans, der sidder ude på snuden her. Nu er det lidt svært at se på den her, men der er en masse prikker herude. Hvad vil du sige? Det var, hvad for en det er. Det er fordi, at hajer de er meget følsomme på næsen. Er det ikke noget med det? De er nemlig rigtig følsomme. De er faktisk så følsomme, så sådan en haj, der ligger og svømmer rundt nede i havet, den kan mærke hjertet slå ved en anden fisk. Så ja, der er en haj. Men det kan simpelthen mærke jeres hjerte slå, fordi jeres hjerte, de laver faktisk en lille bitte strøm. Og den lille strøm, den kommer faktisk ud i vandet, og så kan hajen rent faktisk fornemme det. Så nogen mener rent faktisk, at det er deres primære jagtteknik, det er at fornemme hjerteslaget eller muskelbevægelser hos andre dyr, og så er det det, de bruger til at finde deres mad med. Udover at de har en uovertruffen god lugtesans. Så jeg tror også, den kan lugte mine prutter på land. Så godt. Men så skal vi til at i gang med at skære. Og nu kan jeg jo lige hurtigt kigge på den her og se, at det er en dreng. Og nu er det jo sådan lidt sjovt at sige, at det er en dreng, for faktisk på den her, kan I se, om det er en dreng eller en pige? Torsken her. Ja. Så, ja. Det kan være, at I begge to har ret, fordi man kan faktisk ikke se det. Den er jo ikke lyserød, og den har heller ikke bukser på. Det kan være, at den har bukser på, men det finder vi ud af, når vi kigger ind i den. Men hos hajer og rokker, de har rent faktisk ydre kendetegn. Så hvis den har sådan 2 tynde, lange nogen, som den her har her, der sidder på halefinnen, der kan se, der sidder sådan en spids her, bum, så er det en dreng. Hvis den ikke har de her spidser, så er det en pige. Så vil jeg jo ikke gå mere i dybden, hvorfor den har 2 spidser og hvad det er. Det er nemlig dens tissemænd. Så har jeg de her 2 tissemænd. Så hvis det er en dreng, selvfølgelig ikke, hvis det er en pige. Men lad os åbne op og kigge ind i torsken. Og måden vi åbner op, det er, at vi faktisk tager den her fra gattet. Og nu siger jeg gattet, og det er fordi man, eller kloakken, og det er fordi man ikke rigtig ved, hvad man egentlig skulle kalde det. Fordi det her lille hul, det er altså her alt kommer ud. Hvor hos pattedyr, der er det lidt lettere, fordi der er et sted, der kommer tis ud, og der er et sted, der kommer lort ud. Men hos en fisk, der er det hele samlet i et hul, så man kan jo ikke rigtig kalde det numsen. Det er en blanding, så hvis det her nu var en dreng, jamen så er det, eller en pige, så er det her, der vil komme æg ud, det her, der vil komme tis ud, og det er også her, der vil komme lort ud. Og derfor så kan man ikke rigtig kalde det nogle af delene, så man har tænkt, at kalde det. Jamen her i Danmark, der kalder vi det en kloak. Og det er jo et rigtig godt udtryk, fordi hvad kommer i kloakken? Det gør alt. Så det er i hvert fald et godt udtryk for dens numse, hvis man skulle sige det bedre sådan. Så klipper vi den hele vejen op her. Så skal I se, laver jeg lige en gaveåbning her, plejer jeg at kalde det, fordi så kan man nemlig se alt. Så tager jeg det hele ud. Ej, det er da ikke noget specielt det her, det er bare en fisk. Skal jeg lige se, om der ligger mere herinde. Det gør der ikke. Så, det her, det ser ikke ud af meget, men det er rent faktisk det, der skal til, for at den her torsk, den rent faktisk skal overleve, eller skal kunne leve. Det første, vi lige skal tage, det er noget af det, der fylder mest. Det er den her klods her. Ja? Ej, det er det ikke. Det er ikke hjertet. Det her, det er der, hvor al maden, den ryger ned i. Ergo, så er det maven. Og nu synes jeg rent faktisk, det kunne være lidt sjovt at åbne den her mave, fordi jeg kan faktisk mærke, at der ligger nogle ting inde i. Om det så bare er snask, eller om der rent faktisk er noget, der er noget i her. Alle torsk, deres yndlingsføde, det er altså krabber. Og så er det desværre med rigtig mange havdyr. Og om det er nøgensnegle, eller om det er krabber, det er, at deres mave
den bliver faktisk bygget til at spise en bestemt ting. Det vil sige, at de er rigtig gode til at fordøje krabber. Til gengæld så er de rigtig dårlige til at fordøje alt muligt andet. Og nogle dyr er så specifikke, at de kun lever af én eneste ting. Og der er det, at hele kabalen den kan vælte, fordi når vi så fjerner en eller anden kæmpe muslingebanke, der kunne det være, imellem de muslinger, der lever der en lille nøgensnegl, som er mad til en lille krabbe. Og krabben, den spiser kun nøgensneglen, og nøgensneglen lever kun der. Så det vil sige, fjerner man så den nøgensnegl, så dør krabben, fordi krabben finder altså ikke bare noget andet mad. Og så vælter lige pludselig hele fødekæden. Så der kan man sige, at det ikke altid de er super smarte, de der dyr. Hvor hajer, som jeg kommer til om et øjeblik, de er meget sejre, fordi de æder alt, inklusive hvad vi smider i havet. Så, men torsken her, dens hjerte, det var jo sjovt nok noget af det, vi manglede også. Det vil jeg tage ud her. Men inden da, så har vi jo sådan nogle lange nogle her. Hvad er det, man? Noget, der er langt inde i kroppen. Ja, det er tarmene. Og faktisk så er det ikke særlig langt. Faktisk så er det ret kort. Når man er rovfisk og æder primært kød, så er tarmsystemet kortere, fordi at den har ikke behov for et så langt tarmsystem. Hvorimod, hvis man er vegetar eller grøntæder, så har man et meget længere tarmsystem, fordi det tager længere tid at fordøje de der ting, og få de ting ud af det, man skal. Så det er tarmene. Så har vi faktisk endnu flere tarme her, som I kan se. Der sidder sådan en fin vifte af alle mulige små, lange, tynde duttelehutter. Det er noget, som vi mennesker også har. Vi bruger den bare ikke, så vidt man ved. Og vi kan godt leve uden den. Og nogle gange så får vi betændelse i den, og så får vi den fjernet. Hvad siger du? Er det ikke en nyre? Nej, men det er rigtigt. Man kan godt leve uden den ene nyre. Men vi ved godt, hvad vi bruger nyrerne til. Men vi har en lille duttelehut siddende hernede, som der kan gå betændelse i, som ikke er særlig sjovt, når det sker. En blindtarm. Så den her, den har altså ikke én blindtarm. Den har mange blindtarme. Og formålet her, det er jo selvfølgelig at give den en så god udnyttelse af sin føde som muligt. Så har vi siddende. Det er altså desværre gået, sådan er det desværre, når man fryser fisk ned. Også et godt eksempel på det der, det er bedst at spise fisk, når det er friskt, og ikke når det er frosset ned. Der sidder noget rødt her, der er sådan er gået lidt i stykker. Det er milten, og milten det er et organ, der producerer røde blodlegemer. Så I har altså også en milt. Så, og så den aller sidste ting, som egentlig er røget herind, det var lidt sjovt. Der er sådan en lille fin grøn en her. Den har vi også. Og I ved ikke lige, hvad den hedder, men I har garanteret prøvet at være helt utrolig syge, hvor I har brækket, og I har kastet op, og I har kastet op, og I har kastet op. Til sidst så er der ikke mere at kaste op af, fordi jeres mave er tom. Og så kommer der sådan en sur, underlig gul væske op, som virkelig sådan ætser og ikke smager godt. Har I prøvet det? Ja. Det er faktisk mavesyre. Man kalder det sådan noget lidt andet. Man kalder det galle. Og det her galle, den her galleblære, som man kalder den, det er simpelthen med til at producere det, der skal til for at nedbryde fedt inde i vores mave. Så det er galleblæren. Bum. Men for at kunne sammenligne lidt mere omkring det her, så vil jeg gå ind i hajen også nu. Og for lige at tage et rigtig godt eksempel, som noget af det første, vi lægger mærke til. Nu er den desværre punkteret, det var ikke lige meningen. Men I kan se herinde i, det er måske lidt svært at se, men der sidder faktisk en lille ballon herinde, som er desværre, der er gået hul på. Den var helt pustet op tidligere. Men der sidder sådan en ballon herinde med hul i. Det er en svømmeblære. Den her ballon bruger fisken til at undgå at synke til bunds eller ryge til overfladen. Den her, den holder simpelthen torsken midt i vandet, så den ikke skal holde sig oppe hele tiden. Hvis den ikke havde svømmeblæren, så ville torsken falde til bunds, og så skulle den hele tiden svømme for at holde sig oppe. Men den her svømmeblære, den gør altså, at den er let i vandet, så den ikke synker til bunds. Men det er typisk for en benfisk, hvor når vi er en bruskfisk som hajen her, så ser indre en lille smule anderledes ud. Skal vi se, hvor vi skal tage det. Skal vi derfra. Og så kan jeg fortælle jer, og det må I gerne, når vi sådan lige har klippet her, så synes jeg, I skal komme over nemlig også at røre ved hajsskindet her. Fordi det føles meget anderledes, end hvis man rører ved en torsk. Og det er simpelthen fordi, at hajer, de har jo ikke skæl, ligesom fiskene har. Hajerne, de har tænder. Så deres skin er fyldt med tænder. Det er godt. Det var godt. Så skal jeg bare prøve at se her. Nu drejer jeg den lige rundt, fordi der er noget her, der vælter ud af hajen her. Prøv lige at se her. Der er sådan 2 kæmpe store klumper her. Det er det ikke, nej. Fordi hajer, de har slet ikke roven. Hajer, det er faktisk nogle af de mest, hvad kan man sige, bedst tilpasset, når det kommer til det der med at få unger.
Fordi at torsk for eksempel, de vil smide æg ud. Mange små æg. Millioner af små æg. Og så vil de blive befrugtet, og så vil hver af dem blive til en lille ny torsk. Er man haj, så afhængig af, om man er sådan en ordentlig basse som den der op, jamen så føder man en unge om året. Og nu siger jeg føder, fordi de føder faktisk levende unger, sådan nogle hajer. Den her haj, den er lidt anderledes, fordi den lægger faktisk æg, som klækker på vejen. Og så æder ungerne rent faktisk hinanden, og så er der faktisk kun en eller to, der rent faktisk kommer ud. Selvom at der er 20, der fisser ned igennem kanalen og ned til livmoderen. Men det her, der fylder rigtig meget herinde, det er noget, som I kan se herover ikke fylder særlig meget her. Der hænger sådan en lille rød dingenot, den ser ikke særlig pæn ud. Jeg tror, den har haft et hårdt liv. Fordi den her, det er en lever. Det er en torskelever. Den er faktisk ikke særlig stor, og den er rødsprængt. Så jeg kan godt forestille mig, at den her torsk måske har været lidt syg. Hvor at, så behøver jeg jo ikke fortælle jer, hvad det er, som der fylder helt ekstremt meget her. Det er nemlig også leveren. Fordi at det, der faktisk fylder næsten mest i kroppen på sådan en haj her, det er leveren. Prøv lige at se en stor lever her. Det er en helt ekstremt stor lever. Og det er simpelthen fordi, at hajen, den har ikke nogen svømmeblære. Så hajen, hvis den stopper med at svømme, så falder den til bunds. Og det er jo faktisk lidt For det betyder faktisk, at hajen skal svømme hele sit liv. Hele sit liv, fra den dag den bliver født, til den dag den dør. Og det kan være alt fra 50 til 500 år. Fordi nogle de bliver altså rigtig gamle, nogle hajer. Og nu tænker I, jamen den der store lever, hvad gør den så? Ja, hvad gør den her? Nu skal jeg lige et stykke lever af her. Hajlever. Det her, det er fyldt med olie. Og er olie lettere eller tungere end vand, tror I? Falder den her til bunds, eller flyder den? Den flyder. Ganske rigtigt, den flyder. Den er fyldt med olie. Og det hjælper altså rent faktisk hajen til at være lettere i vandet. Så i stedet for en svømmeblære, jamen, så har hajen så en kæmpe lever, og man siger faktisk helt op til 30% af dens kropsvægt, eller masse, det er lever. Så det er altså ret meget, når man tænker på, der er ikke meget herovre at snakke om. Det er faktisk ret fesen, vil jeg kalde det. Sådan en her, den har kun én eneste tarm. Og den her ene tarm, den er ikke særlig stor. Den sidder her. Nu skal jeg se, om jeg kan prøve at undgå, at den falder fra hinanden. Den her, det er tarmen. Den ene tarm her. Til forskel fra torsken, som havde sådan en masse lange tarme, som I kan se her. Der er sådan nogle, der snor sig lidt rundt og er lange og tynde. Så har den her en stor tyk tarm. Og den bliver ikke engang kaldt en tyk tarm, selvom den er tyk. Den bliver kaldt en spiraltarm. Og det er simpelthen fordi, når maden den kommer fra maven og skal ned i tarmene, så i stedet for bare at løbe ned igennem tarmene, som den gør hos torsken, så løber den faktisk ned sådan en vindeltrappe i stedet for sådan ned igennem tarmen. Og jo længere tid den har kontakt, jo mere får den ud af sin mad. Så den har altså kun én tarm. Så nogle gange, når vores rocker derhen, når de laver pølser, så kommer det faktisk ud som sådan nogle skruer, ligesom hvis I skal spise chips, sådan nogle tomatskruer. Sådan ligner de faktisk. Så den tarm, den er simpelthen som sådan en lille vindeltrappe. Men så kommer vi til en lidt sjov, og som egentlig synes jeg er sådan en rigtig god, ikke bare afsluttende ting, men en ret vigtig ting. Fordi at noget vi mennesker, vi går meget op i, det er, hvor gamle er ting. Og hvis jeg spørger jer, hvor gammel er den her torsk, tror jeg, man kan se det på den. Det kan man faktisk ikke. Fordi den kan godt vokse hurtigt. Altså prøv at se på os to her. Hvem tror jeg er ældst af ham eller mig? Hvorfor tror du det? Fordi han er højere. Ja. Jeg er faktisk over 10 år ældre end ham. Man kan bare se. Så man kan altså godt vokse hurtigere og anderledes, selvom man er yngre. Så derfor så kan man faktisk ikke bruge størrelsen her til noget. Den kunne sagtens være meget større, hvis den havde fundet et sted, der var rigtig meget mad. Så derfor skal man finde ud af, hvor gammel sådan en torsk er. Så skal man faktisk være en lille smule brutal. Og jeg vil sige, det er ikke noget, der hjælper, hvis det er, at torsken er i live, fordi så dør den. Vi skal simpelthen ind i hovedet her. Sådan der. Skal I bare se her. Se. Der ligger sådan en fin lille hvid sten herinde i. Den her lille sten, den er så ikke puttet ind i fisken for at fortælle os, hvor gammel den er. Vi har bare fundet ud af, at vi kan bruge den til at finde ud af, hvor gammel den er. I virkeligheden så er det her faktisk det, der fortæller torsken, hvad der er op og hvad der er ned. Den sidder simpelthen inde i hovedet og bevæger sig. Hovsa. Nå, der var nummer 2 der.
I må faktisk, den er lavet af kalk. Faktisk det samme som også jeres tænder og jeres knogler, så I kan prøve at høre. I må gerne prøve at røre ved den. Men den øresten, den ligger simpelthen inde, og så fortæller den torsken, når den vender enten hovedet op eller hovedet ned, hvad der er op og ned. Vores organ, der fortæller os, hvad der er op og ned, det er faktisk en balje vand her, I har inde i hovedet. Nej, det passer ikke. Men det minder lidt om. Så når I drejer hovedet og kigger nedad, så drejer det også. Men prøv at lægge mærke til overfladen herinde. Den er faktisk altid den samme, kan I se det? Den er altid vandret. Altid ligegyldigt, hvordan jeg vender kanden her. Og det er på grund af det, der hedder tyngdekraft. Så det fortæller rent faktisk også, hvad der er op og ned. Men lever man i havet, hvor der ikke er nogen tyngdekraft, så skal man altså have noget andet til at fortælle en, hvad der er op og ned. Og der bruger de rent faktisk ørestenene. Måden vi bruger dem på til at finde ud af, hvor gammelt dyret er, det er faktisk ved, at man kan gå ind og tælle lagene. Og hvordan er det, man finder ud af, hvor gammelt et træ er? Ved I det? Hvordan kan man finde ud af, hvor gammelt et træ er? Ved du det? Det er nemlig rigtigt. Det er nemlig ved ringene. Man kan tælle ringene inde i træet. Og hver ring, det er så et år. Det kan man faktisk også gøre på den her. Der kan man tælle lagene af kalk som små bitte ringe. Så kan man sige, okay, den er 6 år gammel. Eller jeg vil nok sige, at den er mellem 4 og 6. Godt og vel. Nogle af de ældste torsk, man har fundet, de var over 40 år gamle. Men så kommer vi over til den her over. Hajerne, de har ikke sådan en øresten her. De har noget væske i stedet for. Så det vil sige, at man kan ikke bruge den her metode. Og da hajens skelet er brusk, så kan man heller ikke bruge det. Da alle dens tænder hele tiden ryger ud, og den får nye, så kan man heller ikke bruge den til at aldersbestemme. Så faktisk så er der intet i det her dyr, man kan bruge til at finde ud af, hvor gammel den er. I hvert fald ikke noget, vi ved af. Kun en af dem har de fundet ud af, og det er en grønlandshaj, hvor de har været inde og undersøge øjnene. Og har faktisk fundet frem til, at en grønlandshaj minimum bliver 272 år gammel. Men at den først er kønsmoden, når den er over 100 år gammel. Det vil sige, at den kan først få sin baby, når den er 100. Så den har cirka 70 års teenage-periode. Vær glad for det som forældre, at I ikke har så lang en teenage-tid. Det er, altså jeg tror, 6-7 år det er rigeligt, men 100, det bliver lidt meget. Så man mener faktisk, at de er omkring 150, når de får deres første baby. Så ud fra det, så mener man også, at de kan blive 500 år gamle. Så det er altså en lang tid at leve. Så Har du noget, du gerne vil sige? Ja. Grønlandshajens kød, er det giftigt? Jo, men faktisk ikke så farligt, som man skulle tro. Faktisk så skal du helt op og spise over 6-7 kilo på en dag, før at du kan mærke det. Så er det lidt meget. Så det skal du ikke være så nervøs for. Men det er rigtigt, det indeholder noget, der hedder urea, som er sådan et urinstof. Og hvis man får for meget af det, så føles det faktisk som om, man bliver fuld. Og får du alt for meget af det, så kan man rent faktisk godt få det ret skidt. Men man ved det, fordi man gav det rent faktisk til hunden, slædehunden på Grønland. Der fanger de der kæmpe store grønlandshajer, fordi der er altså mad nok til lang tid. Og så fodrer man det til deres hunde. Og nogle af hundene siges der, at de begyndte at opføre sig sådan lidt sjovt. Og det vil sige, at de rent faktisk blev fulde. Eller det, der minder om. Men det er faktisk giftigt, men man kan faktisk godt tilberede og koge det. Jeg vil ikke anbefale det, fordi da hajerne de skal være 150 år gamle, før de får deres første baby, så er det ikke særlig godt at fange for mange af dem. Fordi så når de altså aldrig nogensinde at få nye unger, og så forsvinder den helt. Så. Men nu vil Jeppe rent faktisk, hvad kan man sige, lydløst overtage, fordi han skal have vejet og målt nogle af alle de her ting og tage nogle prøver, fordi som I kan faktisk se på den her, så sidder der rent faktisk her på halen, kan I se det? Der sidder faktisk en pik, som er et forsvar. Det vil sige, at den er altså knap så sjov at bide i, hvis man er en anden fisk. Og der er rigtig mange hajer, der har sådan en pik her. En af dem, det er faktisk en, vi har her i Danmark. Det er en helt almindelig pikhaj. Og den har rent faktisk en nervegift, og det skulle være en smule farligt at stikke sig på den. Nu er det så ikke så tit, at man mere fanger pikhajer herhjemme. Men dog ved anhold, ved jeg, der bliver der fanget nogle gange af lystfiskere. Og hvis det endelig er, man gør, så skal man altså lige passe på de der pigge, fordi det kan altså give noget nervebetændelse. Så, men I må gerne komme og røre ved den her haj her og mærke skinnet her på snuden. Med en på opleveren, der kan små som store nyde resten af ferien og gå på oplevelse i det lille akvarie i Helsingør, der fortæller alt om livet i Øresund.